Hej og velkommen til Hørsholm Musikskole. I dag skal vi høre om et stort, flot strygeinstrument, der kan spille dybe toner, og hvor man sidder ned, mens man spiller. Og det er Thomas, der vil fortælle om celloen. Hej, jeg hedder Thomas, og nu kommer der et lidt større instrument. Det er dette her. Det er en cello, og den har 4 strenge. Nu knipsede jeg strengene med mine fingre, men faktisk bruger jeg mere denne her. En bue. Og på den side er der hestehalehår. Og når jeg stryger på strengene, lyder det sådan her. Det her er en stor cello, der passer til mig, en voksen. Skal du spille cello, så får du en mindre cello, som passer i størrelse lige til dig. Nu skal jeg spille for dig. Nu spiller en melodi, der lå helt oppe i himlen, men den har også de dybe toner. Nu skal du høre. Hvis du elsker både de høje toner og de dybe toner, så skal du måske spille på sådan en her. En cello. Har du fået lyst til at lære at spille cello? Så gå ind på Hørsholm Musikskoles hjemmeside, klik på priser og tilmelding for oven. Klik herefter på tilmelding for oven til venstre. Nu skal du vælge, om du er gammel eller ny elev på musikskolen. Tryk på start og på musikskolen, og her kommer du ind på alle instrumenterne. Så skal du bare vælge og følge anvisningerne. Vi glæder os til at se dig.